Her på CBH Vest har nogle af eleverne allerede fået deres studenterhue, og de er derfor meget lettede. Det er 3 år gået, nu ved man ikke helt, hvad man skal efterfølgende, men ja. Dejligt endelig at være færdig. Det er det, man har gået og ventet på, føler jeg. Så dejligt at være overstået. Det føles rigtig dejligt. Og det er noget, man har ventet på rigtig lang tid, så nu er det overstået, så det var bare, det er rigtig dejligt. Tak skal du have. Og mens nogle elever kan fejre, at de er blevet studenter, så er der andre, der stadig venter på at komme ind til deres sidste eksamen. Rikke Hørby Hansen er en af dem, der endnu venter på at komme til eksamen. Og det kan selvfølgelig godt give lidt sommerfugle i maven. Altså, jeg håber selvfølgelig på, at det går rigtig godt, men altså, jeg kan godt mærke, at jeg er lidt nervøs. Så det bliver dejligt, når det er overstået. Inden bag ruden her sidder Rikke Søby Hansen i fuld gang med sin eksamen, hvor 3 års forberedelser nu skal stå sin prøve. Endelig kommer Rikke Søby Hansen ud fra eksamenslokalet. Nu skal hun bare vente på at blive kaldt ind, så hun kan få sin karakter. Det er faktisk lidt bedre, efter man lige får snakket lidt, så går det lidt bedre. Og det er en glad Rikke Søby Hansen, der kommer ud af eksamenslokalet. Jeg fik 10, så det var fint. Ej, vi lige ved mit hår. Og med et tital som afsluttende karakter, og velvidende, at det her var den sidste eksamen, så er der mere ro på nerven. Man er bare mega lettet og glæder sig bare til at komme ud og feste og have det sjovt med sine venner. Og traditionen tro, så skal man skrive den sidste karakter i sin hue. Rikke Søby Hansen fik ikke bare 10 i sin sidste karakter, men også 10 i gennemsnit. Så derfor er spørgsmålet, hvad hun nu skal efter sin studentereksamen. Altså, jeg spiller rigtig meget badminton, så det skal jeg bare fortsætte med, så tror jeg, jeg skal ud og finde et arbejde. Udover Rikke Søby Hansen, så var der 419 andre elever, som også blev studenter fra CBH Vest i Ishøj.